Mads, det der med lever, indmad, altså. Ja. Altså, der er jo rigtig, rigtig, rigtig mange mennesker, der simpelthen ikke magter ordet lever. Ja. Og hvordan gør vi det lækkert? Men det er jo sundt, og mega det er nærende, og det kan smage så wunderschön. Ja. Kyllinglever. Kyllinglever mus, for at bruge et flabet ord, eller parfait, kan man også kalde det. Skal vi til i gang med? Vi har noget billigt frosne kyllinglever. Vi har nogle æbler, skalotter, hakket og noget konjak. Leveren her, den starter vi med. Den skal ordnes, så jeg tager, ja, vi kalder det bare ordnet, sener og hænder fra. Ja, for det skal jo være helt rigtigt stykke, ikke? Det gider altså, vi ikke at have med, så det er bare væk med det. Okay, og det skal helt trimmes helt ind, der må slet ikke være noget. Okay. Så har jeg min pande her, og skal jeg nok have lidt smadret. Og så skal det sorteres af, kyllingleveren. Og jeg har jo selvfølgelig snydt lidt, så, og har ordnet det. Snyder meget ham, Mads, der. Ja, jeg snyder for meget. Hvad laver du? Snyder. Nå, vi laver mad, vi snyder. Nej, vi snyder ikke. Vi har bare gjort det på et andet tidspunkt. Når det her lige er bare lige sorteret meget lidt, så skal vi have lidt, ja, nu skal jeg åbenbart have lidt mere smør på, så det ikke sætter sig fast. Ja. Så skal jeg have min æblegrød. Jeg skal have min skalotteløg. Og de er fint hakket, kan jeg se. De er fint hakket, fordi at dem kan jeg ikke hakke. Fordi lige om lidt, så skal jeg til at kværne det. Og der bruger jeg igen, det ved I jo ikke om. Der bruger jeg min termomixer. Man kan også bruge en processer. Vi kalder det en hurtig hakker. Men kært barn har mange navne. Så når det er sorteret godt af, så skal jeg lige have lidt konjak på, og så skal det kværnes. Ja. På med låget, som man siger. Og så bare derude. Så kører dyret. Jeg lægger lige en klud på, fordi at det er varmt, og det kan jo sprøjte op. Det skal bare stå og danse her, og vi skal danse. Ja. Og nu skal vi lige se her på svinet. Kom så, åben sesame. Og det er spot on det her. Det er sådan kan man også få lever. Det er konsistensen. Jeg skal have lidt mere salt og peber, fordi nu er jeg lige kommet til at smage på det. Ja, det er noget værre noget, at man lige smager på det, ikke? Så smage på det. Ja. Og ved du hvad? Det er rigtig vigtigt. Du skal også lige smage på det. Ja, tak. Er den der? Ja, men altså, jeg tænker, måske, altså, den smager dejligt af æbler, men jeg trænger den til lidt ekstra syre, så den ikke får den der... Lidt sprit, måske? Måske, ja, det kunne også være, ja. Cognac. Det kan vi godt lide. Sådan. Det bliver godt. Ja. Mads, hvad vil du servere denne her levermus til? Eller med, hedder det? Det er jo ikke en selvstændig ting, kan man sige. Så den skal jo... Ja, hun lever på streg, basalt set. Ja. Ja. Så den skal jo op på nogle... Selvfølgelig skal den op på nogle sprøde rugbrødsflager. Ikke? Ja. Syltet rødløg, søde ting til, ikke? Altså, sur søde ting. Ja. Fantastisk. Giv den gas! Ja. Med den der, i hvert fald. Vi skal til at anrette din lever. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt, det tror jeg, glemte at sige, men når den har kørt lidt på din robot, så skal du selvfølgelig lige blende den med det sidste smør. Okay. Og så skal jeg, nu skal jeg jo til at anrette. Det dufter virkelig, virkelig godt. Ja, du kan lugte helt ned til rødt med putgården. Så har du lidt der, hvad er det, du har der? Det er det syltede rødløg, vi talte om før. Ja, ej, hvor godt. Og, vi har lidt rødt bedetern. Ja, jeg kunne dufte, de var lidt røde. Ja, lidt røde. Ja. Og så har jeg en urt ude fra gården. Så det kunne være bud på en lille bitte harper, armesbus. Selvfølgelig skal det ikke op på sådan en stor tallerken, men måske ligge på eget række derudad, som med tipsoldater. Ja, men ja, som en harper, siger du. Det kunne man godt bruge det til. Ja, ja. Okay. En god harper, som i gamle dage. Okay.